Video i potensregneregler. I den her video skal vi se på fem eksempler, hvor vi bruger potensregnereglerne, som vi ser i billedets højre side. Vi starter med eksemplet her, hvor vi skal reducere udtrykket x i tredje gange y i anden, divideret med y i x i anden. Og her der kan vi kigge over på vores sætninger, og den regneregel, vi skal bruge, det er den, hvor der er en brøk involveret her. Og måden, vi bruger den på, det er, at vi ser, at der står x i tredje i tælleren, og der står x i anden i nævneren. Og det vi så skal gøre, det er, at vi skal trække eksponenten i tælleren, eller eksponenten i nævneren fra eksponenten i tælleren. Så det vi får, det er altså x opløftet til 3 minus 2, gange stadigvæk y i anden, det har vi ikke rørt ved i den her udregning. Og det betyder så, at det giver så 3 minus 2 giver 1, så det bliver bare til x. I den næste opgave her, der skal vi reducere udtrykket x i tredje gange y gange x i fjerde. I den her opgave, der har vi altså to x-faktorer, og de her faktorer bliver gange, så derfor skal vi bruge den første regel herovre. Og der vi skal altså lægge eksponenterne sammen. Så det vi får, det er, at vi får altså x i 3 plus 4, og det giver så x i 7. Y har vi igen overhovedet ikke rørt ved i den her udregning. I det næste eksempel, der har vi en parentes, og så er parentesen opløftet. Der er en eksponent på parentesen. Og der kan vi se, der er tre regler, vi kan bruge her. Jeg vælger så at fokusere på den midterste regel, med at x gange y i n'te, det bliver så x i n'te gange y i n'te. Og n er i det her tilfælde 2. Det vil sige, at vi får altså x i tredje i anden, og der skal vi så bruge den regel her. X i tredje i anden, det er så lige med x i, og så skal vi så gange eksponenten, eller eksponenterne. Så det vil sige, at vi får altså x i 3 gange 2, gange y i, den står i første her, så derfor bliver det y i 1 gange 2, eller bare y i anden. Og når vi så får ganger det ud, så får vi så x i 6. gange y i anden. I det næste eksempel, der har vi at gøre med flere ting. Vi har både at gøre med en brøk, som er opløftet, altså meget en eksponent, og så ganger vi også med endnu en faktor, som indgår i brøkken. Og det man skal huske her, det er jo, at man skal huske regnereglernes hierarki, altså at potens skal udregnes før gange. Så derfor så skal vi kigge på den første faktor her først. Og det betyder så, at vi kan bruge reglen her. Vi får så y i anden i tredje, og det er ligesom før, bliver så y i 2 gange 3. Og nævneren, den bliver så til x i tredje, jævnfør den regel, vi har herovre, hvor en brøk opløftet til en eksponent, det giver så x over y, det bliver så til x i n'te over y i n'te, og i det tilfælde bliver det så til x i tredje. Bemærk, at gang x fortsat er med, men den er stadig ikke indgået i beregningen. Vi kan så starte med at gange 2 og 3 sammen, og så får så y i 6. divideret med x i 3. stadigvæk gange x. Så bruger vi en brøkregneregel, som vi ikke har her, men når vi ganger et tal med en brøk, så skal vi gange i tælleren. Så det vil sige, at x'et skal altså ganges med y i 6. Og nu har vi en situation, hvor vi kan bruge vores regneregel herover, x i n'te divideret med x i m'te. Vi skal lige huske på, at hvis der ikke er en eksponent på x som her, så er det et 1-tal. Så derfor bliver det til x i 1 minus 3, og det bliver så til x i minus 2. Så når vi har ganget det her fuldt ud og brugt regnerne, så får vi altså y i 6. gange x i minus 2. X i minus 2 kunne selvfølgelig skrives på andre måder. Vi har vores definition her. Og den kunne så omskrives til 1 divideret med x i anden. Og så kunne vi gange y 6 op. Så det her kunne også skrives som y 6 divideret med x i anden. Det sidste eksempel, vi skal se på,
der har vi en ny ting med. Der står nemlig plus her. Og lige så snart man ser sådan et plus i en brøk, så skal man selvfølgelig lige være påpasselig. Fordi nu kan vi ikke længere bruge vores regler herovre, fordi vores regler herovre gælder kun, hvis enten leddene står, altså hvis det er led, der bare står alene, eller hvis det er faktorer, altså der står gange imellem alle udtrykkene. Det gør der ikke her, og derfor kan vi ikke bruge nogle af potensregnereglerne. Derfor bliver vi også nødt til først at lave en faktorisering, og det betyder altså, at vi skal omskrive tælleren til faktorer, sådan så vi kan bruge vores regler herovre. Og måden vi gør det på, det er ved, at vi ser, at x indgår i begge led i tælleren, så derfor kan vi faktorisere ved at sætte x uden for en parentes. Og inde i parentesen kommer der så til at stå y i anden plus 1. Og man kan jo overbevise sig selv om, det er rigtigt hver gang x inde i parentesen igen. Så får man x gange y i anden, det er det led her. Og x gange 1 giver bare x. Og nu er vi i den heldige situation, at vi har to faktorer. Og det betyder, at nu kan vi bruge vores regel. Og det er den regel, vi anvender her. Hvor vi husker, at x i ingenting betyder x i første, så vores n det er et ettal. Og det vil sige, at vi får x med eksponenten 1 minus 2 gange fuldstændig det samme, altså y i anden plus 1, og det kan så omskrives til x i minus første gange y i anden plus 1. Så kan vi bruge vores regel her, hvis vi vil. Og så kan vi omskrive det til det her udtryk, hvor x i minus første bliver til 1 over x, og så ganger vi op med faktoren y i anden plus 1. Ja, det var alt, hvad jeg havde for i den her lektion. Tak fordi I lyttede med.